et nummer, som hedder Demons, Diamonds, Daylight. Og det kan jeg så åbenbart godt en gang med. Morten er altså ikke gået fra mig. Han er bare lige nede og tænde kameraet. Så vi skal nemlig til at spille vores sidste nummer nu. Og det er et nummer, der hedder Altid Stille. Og det har en lidt sjov historie. Jeg var jo ung i 90'erne, og der kom der jo en meget vred ung kvinde frem, der hedder Alanis Morissette, og jeg synes, hun var mega fed. Ej, hvor var hun dejlig vred og sur på det hele. Det kunne jeg virkelig godt lide. Og så på hendes debutalbum,
der i hvert fald den, der kom ud til os andre, der var der et skjult nummer på. Det var dengang, man havde set det her. Og der var jo skjult nummer på den her. Og det handler jo om, at hun var hjemme hos en ekskæreste, eller en, hun bare var vild med, som hun havde måske havde set lidt, og luskede rundt, der var sådan lidt stalker-agtig, og tænkte, det er fedt, sådan et nummer laver jeg. Og så er og det kommer herved at stille. Og så vil jeg lige sige, inden jeg glemmer det, jeg glemmer altid at sige det, men det betyder, hvis I kan lide det her, så gå endelig eller følg os på de sociale medier. Det gør en kæmpe forskel, om man har nogle følgere eller ej, også til når man skal ud og spille. Og det er lidt derfor, vi også er i gang med at optage lidt her. Og vi skal lige snakke med dig. Yes, så gå gerne ind og følg på Instagram og på Spotify kan man også følge, og Facebook. Jeg har desværre ikke så moderne, jeg har ikke nogen TikTok. Det er så moderne, er det sgu ikke. Men det kan være, det kommer en dag. Men her kommer vores sidste nummer, og igen, tusind tak, fordi I gad lytte med, og tusind tak, fordi vi måtte komme. Og jeg glæder mig til at høre de næste bands også. Det bliver også spændende, tror jeg. Så det var fedt, og tak. Læster hurtigt, åbner langsomt for dig. Jeg går på hænder, bliver lettere for dig. Flug på væggen, kys på næsen for dig. Og du fatter ingenting af hvad der sker. Nej, du fatter ingenting af hvorfor jeg er her. Hjemme hos dig stille i alle rum, i alle tanker uden dig. Lukket øjne, skarpe sanser mærker dig. Højt til loftet, ryster jorden mærker dig. Og du fatter ingenting af der sker. Nej, du fatter ingenting af hvorfor jeg er her. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. For jeg har dig i livet for mig selv. Du fatter ingenting af hvad der sker. Nej, du fatter ingenting af hvorfor jeg er her. Thank you.
Det bliver spændende, om jeg kan huske noget. Jeg er ikke altid så skide god til at huske. Det er et covernummer. Jeg kan faktisk godt lide nogle gange at have et covernummer med til et eller andet, hvor jeg synes, det er lidt sjovt. Og det er ikke altid, jeg kan huske numrene, så det er jo skide godt. Jeg øver lige. Det er en meget vigtig detalje, og det er det her med, at musikere, der øver på scenen, det er det, vi kalder udøvende musikere. Ja, det er rigtigt. Nå, men det her cover, det er et Bonnie Raitt-nummer måske. Det er i hvert fald en, der har sunget på tidspunktet, da jeg har hørt den. Og den hedder Angel from Montgomery. Man må gerne synge med rigtig højt. Jeg kan se, du sidder nækker. Kender du? Ja, man må gerne synge med, fordi jeg kan måske huske det. Der er en kort pause, hvor vi skal gøre klar lyd og scene til en No Boundary. Og der er åben i
barn, og der er toiletterne er åbne for, hvad der kommer ind, skal nok også ud igen. Og det er lige her frem, og så til højre. Der er kaffe og kage i kageboden deroppe, og ellers så gælder det bare om at slappe af. Læn jer tilbage. Og glæder jer til Barbary. No, Barbary. Kom og giver den gas her klokken cirka 16:45. Vi holder en kort pause.